Vestergaard, og jeg er mad- og livsstilsblogger. Og så er den lykkelige situation, at jeg er gravid igen for anden gang. Og hvis nogen af jer derude også er gravid, så kender I sikkert til det der med at skal tage sine morgenvitaminer og fiskeoliepiller, samtidig med at man altså også har en lille smule morgenkvalme eller ubehag i kroppen. Så derfor vil jeg i dag dele et rigtig godt tip med jer, synes jeg i hvert fald selv. Man kan nemlig tilsætte flydende fiskeolier til sin morgengrød eller sin morgensmoothie, som jeg her har lavet med chiafrø og hjemmelavet mysli. Så følg med og bliv inspireret.